Ja, her har vi så en god øvelse til, at hundene forstår, at man dirigerer med dem. Den bruger jeg rigtig meget selv i træningen. Det er sådan set bare, at spanden der står på en cirkel her, hvor hunden skal løbe ud i den retning, man peger til, selvom den egentlig godt ved, at der er belønninger på alle spandene her. Og så skal den lære ligesom at melde klar og være lydhør overfor, hvor ens hånd den sender den hen, sammen med kommandoen. Og det er sådan, når nu hunden kan det her på åbent areal og bliver god til det her, så sætter man bare nogle flere spande ind, så det bliver sværere for den at løbe rigtigt, kan man sige. Og det er også et sted, hvor man kan lære, at hunden kan lære at blive korrigeret. Hvis den løber forkert, så skal den ikke have lov til at løbe og tage belønningen. Når den så er rigtig god til de steder her, så vil jeg tage den ud i en skov, og så vil jeg selvfølgelig gøre øvelsen en lille smule lettere, når jeg tager den ud i skoven, så jeg ikke sætter 10 spande ud i skoven, hvor det er svært. Og så vil jeg pille nogle spande ud og gøre øvelsen lettere for hunden. Nu vil jeg først vise, hvordan jeg gør med den nyopstartede unge hund, eller den hund, der er under optræning, hvor jeg går ud og viser den, at jeg lægger belønningerne derude, så den er klar over, at der ligger på alle spandene derude. Og i det tilfælde her bliver det bare noget mad, den kommer. Det kunne også være bolde eller nogle bøtter med noget i, det er lige godt. Det skal bare være noget, der motiverer hunden. Så nu går jeg lige ud og lægger. Så det er jo mig som hundefører, der bestemmer, hvilken spand hunden skal tage. Det er jo ikke, hvis den selv lige har set ind på ting, så er det absolut ikke det, jeg starter med i hvert fald. Jo. Plads. Nej. Plads. Værsgo. Lige. Flot. God. Flot, dreng. Hvor skrab. Godt. Værsgo. Flot, bedst. For mig, at hunden ikke bliver ked af det, når man lige korrigerer, når man lærer. Altså den lærer det ikke, man ikke mener noget hårdt med det, men det er bare en lille korrigering, og hvis den gør det rigtigt, så bliver alt godt bagefter. Alt for mange hunde får vi korrigeret for hårdt, og så bliver de kede af det, så får vi dem ikke til at arbejde efterfølgende. Så det er vigtigt, at hundene lærer at tage det positivt, at de bliver korrigeret. Vi bare lige prøver en gang til. Ja, det var øvelsen. Der er lidt noget med
hvornår du pifter, og hvordan du bruger godbiderne i dirigeringen? Inden at hunden når spanden, så den kun lige når at tage den godbid, der ligger på spanden, og ikke løber videre til det næste, for vi vil ikke have en hund, der løber på hele spandecirklen rundt selv og belønner sig, fordi det er jo en mulighed, hvis ikke de er fuldstændig lydige på indkaldet. Men det er jo også en øvelse, vi får træne, både at den løber ud, jeg siger jo ikke ud, jeg siger værsgo, fordi det er meget kort afstand, den skal løbe på her. Og så er det også en øvelse, vi får øve retningen, og vi får også øve hjemkaldet, /piftet, når den skal vende. Så vi får øve faktisk flere momenter i en ting her. Og så er det bare en super god øvelse til, at hundene bliver mere opmærksom på os som hundefører. Ja. Hvad med de godbidder der? Inde på midten? Ja, altså i det tilfælde her, der bruger jeg bare nogle kedelige nogle. Det kommer an på, hvor motiveret hunden er for at løbe. Hvis den har svært ved at løbe ud, så kan man lægge noget, der er lidt lækre derude. Men har man en hund, der gerne vil løbe fra en, så skal man ikke lægge de gode godbidder derude. Fordi så tager den bare selv derude. Så skal man have nogle gode derinde, og så nogle lidt kedeligere derude. Og er det bold, så skal den selvfølgelig ind og bytte bolden for at få en godbid i stedet for.